Hogwarts altid drømt om at være berømt for forhåbentlig to gange. Wow, så velkommen til Fame Simulator, og jeg håber, klik, klik, at jeres dag er mest lidt fed. Så hvem er du? Hallo? Hvem er ham der? Nå, vi spiller Fame Simulator, det nyeste simulatorspil, som alle spiller. Du skal tage den der. God, det tager mega lang tid. Like stack. Okay, så det her, det er Fame Simulator. Det handler om at tage, jeg går ud fra, det tror det er en selfie, den tager, selvom man vender kameraet forkert. Hver gang vi tager et billede, så får vi en ny follower. Og når vi har 25.000, så vil vi komme ind i næste område. Så der er bare det. Wow, vi kan købe her. Det skal vi ikke. Jeg håber, I har en rigtig, rigtig god dag. Jeg håber, jeres dag er bedre end ham deres dag er, fordi han har et mega hårdt arbejde. Kan jeg hjælpe med det der på en eller anden måde? Det tror jeg ikke, jeg kan. Wow, det er lang tid siden, vi har spillet sådan et rigtig, helt nyt, spritnyt simulatorspil. Så det håber jeg, I er friske på, for det tjekker vi ud nu. Lad os prøve at se det der. Jeg skulle nok ikke have startet med den store der. Der er også dem derovre. Det skal vi helt sikkert af. Hvordan får jeg flere af dem her? Okay, han er snart færdig med den her. Tror ikke, vi bruger followers, som... Tror ikke, vi kan købe ting, så? Hvem er ham der? Du har to. Den ene har ikke noget af hovedet. Du har tre. Hvem er du? Du har også et federe kamera. Kom, vi tager et billede af. Jeg tager, det kan være en berømt. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg spiller ud af. Jeg tager billeder af berømte mennesker. Boy, guest. Gjorde du det? Du fik den. Hvor er du sindssyg. Kom, lad os købe noget. Vi må kunne købe et eller andet fedt. Hvad for noget? Står der 350 you can get? Så okay, jeg ser det. Så her får vi nye followers. Så vi 350. Det har vi slet ikke. Kom, vi skal tage flere billeder. Vi skal tage mange flere billeder. Kom, lad os prøve at tage nogle af de små her, Basman. Kan du ikke tage den der? Hvor lang tid tager det for at tage dig den der? Det ligner lidt noget, vi har spillet før. Hvor mange af får vi den der? 10! Okay, hvad der? Det er fint. Det er fint. Kan jeg selv tage nogen? Det kan vi ikke. Så det gælder om at få followers, og så købe nye. Jeg ved ikke, hvad ham der er, en teammember. En som hjælper. Tag den der. En som hjælper med at... I don't even know. Kan du ikke tage den der? Fordi når du har taget den der, så kan vi gøre det, tror jeg. Like stack, der er 100. Okay. Så jeg skal bare tage billeder imens. Yeah, I like it very much. Så vi skal bruge 25.000. For at komme ind i Kansas City, US. Og så skal vi bruge 750.000 for at komme ind. Så kommer vi aldrig derhen, mand. Vi kommer aldrig nogensinde derhen. Wow. Okay, han er snart færdig med den der. Det gik mega stærkt. Tag lige den. Hallo, du skal gøre, hvad jeg siger. Du er min slave, ikke også? Jeg er slaver. Det har vi, YouTuber. Vi har slaver. Tag den der også. Vi har den nu. Vi kan købe endnu. Okay, prøv at se, hvor mange followers jeg har. Der er en, der har 2,2 trillion et eller andet. Og der er billioner billiarder. Okay, det kommer til at stikke helt af det her. Vi kan købe vores første af dem her nu. Yes, bye. Jeg bruger mine followers til at købe ting for. Så, hvad? Vi fik den dårligste af den dårligste. Nej, okay. Okay, vi fik bacon her. Mæh, hvor er den henne? Bacon her, kom lige her. Det der bacon her. Equip, level 2. Og vi har ham der, boy guest level 3. Så nu har vi to, eller? Kan I begge to tage den der? Jeg tror, det er for tidligt at tage ind i en stor kiste. Jeg tror ikke, vi kan tage ind i en stor kiste nu. Jeg tror simpelthen ikke, vi kan tage ind i en stor kiste nu. Camera. Okay. Nu går det. Okay. Lad os lige prøve at se, hvor hurtigt kan tage den her. Men det går noget hurtigere. Så jeg tænker, det første, vi skal have. Hvor mange kan vi have? Ved vi det? Jeg gætter på, at vi kan have 3 eller 5. Det er altid enten 3 eller 5. Så jeg går ud fra, at det er en 3 eller 5. Og så... Det tænker jeg, det er det første, vi gør, ikke? Det første, vi gør, er, at vi køber, så vi har 3 eller 5 af dem. Og så skal vi i gang med kisterne. Så tror jeg, vi skal i gang med kisterne. Kan jeg ikke få et federe kamera? Vi kan få federe kamera her, mand! Det er gratis! Ved du hvad? Det ser virkelig dårligt ud, det der kamera. Nu har vi købt det, ikke også? Hvor mange likes får vi så? Får vi 3? Okay, så får vi 3. Den tager også hurtigere billeder. Okay, hvis I lige bøffer den der engang. Okay, så nu får vi en del hurtigere followers, faktisk. Det hjælper lidt. Der skal eddermame tages mange billeder. Kan jeg holde den nede? Jeg kan ikke holde den nede. Men jeg skal trykke hver gang. Og det er jo bare skønt. Hvis I lige tager den der, kunne være fedt. Sådan der. Og så kan vi købe this one. Er I klar? Vi får noget fedt. Tror vi får en rare nu? Det var ikke en rare. Det var endnu en bacon her. En ikke rare bacon her. Det rimer. Kan vi tage dig ud? Sådan der. Så nu har vi 3. Sådan der. Alright, giv den gas. Kom nu, bacon her. Hurtigere, mand. Jeg tænker, vi kan... Sidder han fast? Nej. Okay, han kører nu. Så vi tager billeder imens. Okay. Jeg kan ikke slå musikken fra, så det musik, I hører, det er det musik, der er inde i spillet. Så... vi har 540 nu. Hvorfor får vi så mange lige pludselig? Okay, så giv mig en mere, mand. Giv mig en mere. Gimme. One more. Gimme.
Vi fik boy guest, er det godt? Den er level 1. Den er mega skrald. Okay, lad os lige prøve at se, om vi køber en til. En mere. En mere. Nu får vi en rare. Kan I se det? Var det en rare? Vi fik en noob. Det er ikke en rare. Goddammit, det er en noob. Okay, vi er fuld gang med at tage kisten. Vi fik... Okay, vi fik en del. Vi tager den her, den lille kiste. For jeg tror, ham der hjælp. Og det skal han ikke gøre. Kan du lade mig få den her kiste for mig selv? Det er min kiste. Giv mig til min kiste. Kom nu. Goddammit. Ham der tager alt det gode. Han tager alt det gode. Okay, så vi kan kun have tre pets ud af gangen. Så lige nu har jeg de her. De tror, de er de bedste. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tager den der. Du kan glemme alt om. Du kan glemme alt om Pukki Spidey. Ser du der? Jeg tager den der. Nej. Det er min Pukki Spidey. Du kan tage billeder af dig selv. Du kan tage billeder af mig, mens jeg gør det. Kan du ikke gøre det? Du tager billeder af mig, mens jeg gør det. Okay, hvor mange penge? Jeg tænker, at vi skal have næste level pet nu. Vi skal, den koster 4.000. Så vi skal alligevel bruge en god bid. Også. Det er alligevel mange. Jeg skal tage 1000 billeder med det her kamera for at få 3000. Sådan der. Det kommer til at tage mega lang tid, det her. Du kan nære dig, katter. Det er min, det der. Du kan... Hader ham der. Fik vi levels der? Kan vi gøre... se, de er level 7. Kan vi gøre dem bedre? Ham der? Hvordan skal vi ikke unequip ham der? Og så tage noob i stedet for. Vi tager noob. Hallo? Hallo? Vi tager noob i stedet. Bare for at have sådan et forskelligt... Gimme. Bare for at have sådan et forskelligt... Hey, psyka pukser. Cykelpuksi. Hvad skal du have? Kom, jeg tager lige et billede. Skal du være med? Jeg tager lige et billede. Sådan, vi gjorde det. Okay, vi har 2.500 nu. Tager den der. Så vi nærmer os de 4.000, vi skal bruge for at få næste level pet. Og når vi har det, så tænker jeg, så begynder vi at kigge. Vi skal alligevel bruge 25.000 for at komme derind. 25.000. Det er jo sygt langt. Det er jo sygt mange. Hvordan skal jeg nogensinde få det? Tag den der i stedet for. Tag den der. Hvordan skal jeg nogensinde få 25.000? Hej, hvor er den tredje hen? Hvor er mit tredje pet hen? Jeg mangler en, gør jeg ikke? Jeg mangler en. Gør jeg ikke? Okay, de kommer der. Okay, vi har dem. Vi har fundet dem nu, ikke også? Vi har fundet dem nu alle sammen. Alle sammen slapper af. Nu går den der. Jeg vil have næste pet. Gimme næste pet, mand. 25.000, hvordan skal jeg nogensinde komme derind? Og vi er klar til at komme derind nu, for vi har 350.000. Vi har... Der var så heldig at tabe 350.000 til mig, så vi har gjort det. Alt sammen klap af kopkin. Vi har gjort det. Okay, vi... Okay, det kostede... Hvorfor kostede... Det er som om det ikke, det er, som om det ikke tog nogen penge. Ah, nej, nu. Men inden vi går derind, så skal vi lige have nyt... Vi skal lige have nyt pet, skal vi ikke? Vi skal lige have nyt pet. Hvad kan den der? Game pass required. Ah, den teleporter. Det er en teleporter. Det skal vi ikke have. Hvad kan man ikke... Vi har ikke kigget på, hvad man kan køre Game Passes. Er det herinde? Russo Place? Hvem er det der? Det er andre YouTubere. Hvad kan vi det? Okay. Double up på followers. Double up på experience. VIP. Vi skal have købt nogle federe nogen. Så tager jeg to ting her. Vi springer over. Går direkte til tier 3. Skal vi gøre det? Vi kører tier 3 nu. Der er nogle syge nogen, man kan få. Prøv at se nogle fede... Prøv at se nogle fede nogen, man kan få. Prøv at se. Okay, rolig nu. Vi går direkte til tier 4. Var ikke det, vi gør? Tier 3 og tier 3. Jeg tror, vi går til tier 3. Vi går til tier 3. Nu får vi en rare. Jeg kan mærke, at vi får en rare nu. Jeg kan ikke også mærke det nede i maven. Et Twisted Pandora. Hvem er det? Det er en common. Goddammit. Vi kører et mere. Nu får vi raren. Jeg kan mærke det. Det er den samme. Nu får vi den. Gå væk. Nu får vi den. Der kommer du. Jeg kan mærke det. Den her gang kan jeg mærke det. Nu bliver jeg ikke snydt igen. Polyhex. Det er fordi jeg skal køre ind af dem her, tror jeg. Så vi kører ind af dem her. Det er så meget bedre. Det er det vi har manglet. Reach. Hvad er det for noget skrald, nogen vi får? Ja, lad os lige prøve at tjekke mod. Level 40. Wow. Equip, mand. Der er level... jeg skal unequip dem her først. Unequip. Og unequip. Og så den her. Oh yeah. Oh, hallo. Oh yeah. Og den der. Og sidst men ikke mindst. Hallo. Den der. Oh yeah. Så man lige også. Hvorfor den er gået i stykker, den der? Nu er den op igen. Isbyslamskys. Så lad os lige opgradere vores kamera også. Bare fordi det giver ikke mening ikke at gøre det, tænker jeg. Vi skal have det der. Det er fedt kamera, nogen synes. Det der er fedt. Den fed telefon. Hvordan iPhone er det heroppe af? Åh, ja, det er selvfølgelig den dyreste. Den koster 150 millioner. Det er vi ikke helt i nærheden af nu. Hvor mange, hvis vi tager et billede nu, 750 followers. Okay, så får vi 750 followers. Det er en bid alligevel. Men prøv at se, nu skal vi bruge 750.000 for at komme ind i næste. Kan vi lige tage den der? Jeg tror godt, I kan tage den ret hurtigt. Kan I ikke? Kan I bøfte den? Åh, yeah. Haps, mand.
Vi skal bruge 750.000 for at komme derhen. Hvordan skal vi nogensinde komme det? Hvorfor er jeg så langsom? Kom nu. I bruger jeres små ben til at løbe på. Hvad sker der? Vi har ny musik. Og vi er i det nye område. Og vi er sindssygt gode til det nye område. Jeg har ikke fået nogen kister, du. Men vi er ret gode, at vi får OP til det område. Og vi får ret hurtigt penge. Også fordi vi får 750 hver gang, jeg tager et pillet. Så vi skal bare gøre det 1000 gange. Så har vi penge til at købe næste område. Vi kan også så lige sætte dig i gang. Det er mand. Det er dig. Det er mand. Det er jo ikke gjort dig. Det er der sidder og kommer nogle kister. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvor mange penge jeg kunne tjene på en kiste. Lige nu har jeg ikke nogen kister. Vi skal have kister. Det er kister, der giver de store boks, ikke også? Så lige nu får vi kun de der stakke. Hvilket er okay. Har vi gjort det? Der er en, der har gjort det. Det er, tag den der. Nice. Dig, tag den der. Nice. Vi har en til. Der. Sådan. Det kunne være fint, hvis det var lidt hurtigere. Fordi de er mega langsomme at komme hen til deres stakke. Er det mine der? Det er mine der. Kan vi ikke give dem andre navne? Kan vi give dem nogle andre navne? Kan vi kalde den for den dumme el? Reported. Den. Dumme el. Har vi gjort det? Hvordan? Den dumme el! Vi har gjort det! Den dumme el er ting. Nice! Den dumme el skal dog til den der, mand! Kom nu, dumme el! Den hedder Polyhex. Den der får vi small reply chest. Prøv at se, hvor hurtigt vi er til det. De andre når ikke engang at være med. Hvor mange fik vi der? 17.000 eller sådan noget. Det er en god bid. Det er en god bid. Det er stadig dem, der vi går efter. Det er vores brød og vores smør. Vi skal have mange flere penge. Er du med mig? Hvem er du? Du er ikke med mig. Det er, fordi hvis du havde været med mig, så havde jeg hisset mig op over, at han ikke lavede noget. Hvis du skal arbejde for mig, så skal du lave noget hele tiden. Det er hårdt arbejde at arbejde for at komme igen. Har vi flere? Det er. Er der ikke sød at komme nogle kister? Det er kisterne, vi skal bruge. Vi skal bruge sygt mange flere penge for at komme ind i next section. Som er Dallas, USA. Dallas, det er nede syg på et eller andet sted. Hvordan kommer vi den? Hvordan får jeg nogen til 750.000 followers? Kom nu, dummel. Hvad skal de mere hedde? Okay, vi har to, der ikke laver noget nu. Tag lige den der. Alright. Jeg ved det næste område. Hvor er kisterne henne? Jeg kommer aldrig der var en kiste. Tag den. Go for it. Alle sammen på den. Det er min, det der. Det er min. Prøv at se, hvordan de andre bare skynder sig at tage den. De lader mig slet ikke få den. Det havde så meget været min, det der. Og de andre var bare totalt meget. Sådan. Tag det i den der. Hvad er det, der siger som en ko? Er det fordi, vi er i Dallas? Siger ting som kører i Dallas? Der, hvor vi er nu? Jeg kan ikke forstå det. Er vi nogen ledige? Du er den dumme mand, der er ledig. Hvorfor siger du ikke noget? De er to ledige nu. Nej, det er min, den der. Okay, hvad skal de mere hedde? Så kunne vi kalde den her for Værsinger 2. Sådan der. Og sidst, men ikke mindst, Twisted Pandora. Hvad skal den hedde? Polyhex. Den skal hedde. Jeg ved ikke, hvad den skal hedde. Jeg er enig om, hvad den skal hedde. Nu hedder den lige Elios 2.0. Fordi den er meget bedre end Alien. Den er meget bedre. Er der nogen kister? Der er ikke nogen kister. Det er jo bare skønt. Vi tager dem der. Den dumme el skynder sig afsted. Nice. Vi har gjort det nu. Vi har en helt elgefarm. Og vi vinder det her. Vi har 360. Okay, så nu er vi halvvejs. Hvis der kommer lidt flere kister, så gør vi det. Sådan der. Men det eneste vi kan gøre er at tage de her stakke, og så håbe på, at der snart kommer nogle kister, vi kan tage. For lige nu er der 0 kister. Og det er som om, der går lang tid mellem kisterne. Det er ikke min kiste. Skal du lige tage den der? Skal den dumme lige tage den der foran hende der? Gør lige det. Vi kunne godt bruge penge, ikke også? Der, du kan tage den der. Nice. Jeg kan godt tænke mig, er du færdig? Hvad laver du der? Hvorfor står du bare der, mand? Det hader den. Den er helt vildt dårlig. Hvor er der kister henne? Det sker der, den dumme elsef. Okay, nu kører den. Den sad fast. Den skvier sad fast. Et eller andet. Arne, den sad fast, ikke også? Men vi fik den. Twisted Pandora, you go, girl. You go, man. Hvor bliver... Jeg tror... Alle sammen på den. De andre har ikke set den. Kom, vi skynder os til den. Okay. Den her får vi helt for os selv, tror jeg. Yeah. Hudli. Vi lige tage et billede, mand. Jeg glemmer at tage billedet. Så lige mig der, hvor mange penge vi fik der. Nice. Tag den der. Jeg er ikke sikker på, hvad der siger som ko. Men der er et eller andet, der siger som ko hele tiden. Jeg ved ikke, hvad der er. Jeg tænker, det er de der, man vender om. Og så siger den som en ko. Men Arnold, jeg ved det simpelthen ikke. Det er et godt bud, at det er sådan en. Men jeg ved simpelthen ikke. Så hvorfor, der var sygt mange kister derinde. Herinde, not so much. Not so many kistes. Det kunne altså fedt, hvis der var.
Vi har næsten 500.000 nu. Vi har næsten 500.000 nu, så 250.000 mere, så kan vi komme ind i Dallas, Texas, USA, og så kan vi se, hvad der sker derinde. Vi har gjort det. Vi har gjort det i fællesskab. Dig og mig sammen, primært mig, har gjort det. Vi har købt adgang til Next Section Dallas, USA, USA. Og så spørgsmålet, om vi kan klare sig. Det er som om den ikke trækker pengene. Ah, man bruger ikke pengene. Man skal bare have dem. Nu forstår jeg det. Alright, så bliver der bare sygt mørkt henne. Okay, lad os lige se, inden vi bruger nogle penge på flere. Så lad os lige se, hvor god er vi henne. Hvor sindssygt god er vi henne til at tage den der kiste der. Oh my god. Det er vi ikke gode til. Det er vi ikke gode til. Hvad? Nej. Okay, helt dårligt er vi ikke. Okay, de tager den. Vi prøver at løbe tilbage. Vi har 765.000. Lad os prøve at se, hvor mange penge vi får for sådan en kiste. Fordi jeg tror, inden vi når tilbage. Så bliver det igen. Inden vi når tilbage, så har vi nok fået den der. Det har vi helt til. Goddammit. Løb nu hurtigere, mand. Teleport, et eller andet. There we go. Vi har over 1 million penge nu. Og det er godt, vi har over 1 million penge. Fordi det, du kan købe for 1 million penge, er Tire 5 Pet. Og den her gang får en rare. Kan I mærke det? Jeg kan mærke det. Også fordi, der er en dino på den rare. Og hvis der er noget, vi er glade for her på kanalen, så er det dinoer. Så derfor, så får vi en rare nu. Spillet er med mig. Jeg kan mærke det. Kan I mærke det? Tofu! Der er ikke nogen, der vil have dig. God damn it, Tofu. Hvad sker der? Level 50. Body man. Okay. Så vi skiller os af med ham her. Unequip. Og så tager vi Tofu ud. Tofu, let's go, man. Let's go. Hvor er Tofu henne? Elias to. Okay, så Tofu, du skal hedde noget andet. Du skal ikke hedde det der. Det er. Du skal hedde. Hvad skal den hedde? Takinaki. Jeg ved ikke, om det er et ord. Vel, det hedder den nu. Det hedder den nu, og alle synes, det var en god idé. Takinaki en ting. Okay, den hedder hashtag. Den hedder hashtag. Og ved du hvad? Hashtag, det er også super navn til sådan en der. Det var lige præcis det, jeg gik efter. Okay, det synes som om det går okay hurtigt faktisk. Og det gode ved at være i Dallas, Texas, som det hedder, og som man siger det, er, at der er ikke rigtig nogen andre. Der er ikke rigtig nogen andre. Vi skal godt nok bruge 7,5 millioner for at komme til London. Jeg ved ikke helt, om jeg vil til London. Jeg har været sygt mange gange i London her på seneste. Men det er næste skridt. 7,5 millioner. Wow, det lever mange. For så mange får vi præcis for sådan en her. Vi har 125. Så får vi 100. Oh god. Så okay, vi får sikkert 200.000. Okay, tag den der. Det er en større kiste, er det ikke? Hvor lang tid tager det der? Oh my god. Oh my. Det kan vi godt. Det kan vi godt. You go, Banks. You go, girls. Tag den så. Alright, så håbet er, at vi får mindst dobbelt så meget som 200. Det vil sige mindst 400.000. Håbet er, at vi får mindst 400.000 ved den der. Så skal vi komme op på 731.000. Kan vi komme op på 731.000 spil? Det kunne være fedt. Er I klar? 3, 2, 1. Nice. Vi fik lige præcis det, jeg forventede jo. Det er som om jeg var helt god til det. Det er som om jeg er helt god til at spille. Det var bare det at sige. Vi har næsten nok til 1 million igen. Wow, kan vi ikke købe, så vi kan teleport? Fordi jeg får spat af, at vi ikke kan teleport. Hvad koster teleport? Det er billigt. Det er meget billigt. Køb den. Sådan, han har gjort det. Fordi det, der er pænt langt at løbe dernede, ikke også? Der er okay langt at løbe, så nu kan vi teleport til Twitter, World 1. Og så er vi til Kansas City. Okay, så nu kan vi, tror jeg, teleportere alle de steder, vi skal ind. Vi skal bare have denne her. Efter denne her, så kan vi købe en 1-1 million mere. Der får vi en rare. Det er okay. Så nu, det ved jeg, jeg sagt før. Den her gang får vi en rare. Vi kan også lige bruge vores kamera lidt nu. Jeg tror, kameraet vender forkert. Jeg tror, det er meningen, at det skal tage selfies. Men jeg ved, jeg kan ikke helt beslutte mig. Jeg kan ikke helt bestemme mig. Men det her, det er åbenbart Dallas. Er der nogen, der har været i Dallas, Texas? Fordi så kan I måske genkende ingenting. Jeg ved det ikke. Er der noget af det her, der ligner noget for Dallas? I don't even know. Jeg aner ikke, hvordan Dallas ser ud, vel? Har de den der store bue? Er det ikke Dallas, der har den der store bue? Det tror jeg. Wow! Vidste jeg en ting om Dallas? Prøv at se, jeg får 400.000 nu. Yes! Tilbage til... Hvad? Twitter World 1? Ah, der er flere worlds. Oh my god, der kommer til at være så meget her. Så vi teleporterer til nogle af jer. Får jeg mine folk med mig? Selvfølgelig gør det. Og vi kan købe 1-1 million bananer nu. Vi kan købe 1-1 million bananas. Okay, klar. Nu får vi en rare. Vi kan ikke få en rare nu. Vi kan ikke blive ved med at være uheldige og ikke få rares. Så nu må spillet være med os. Og så får vi en rare nu, ikke også? Det kan jeg mærke. Nu er den rares tid til at komme. Silky Def, jeg hader ham. Nej, han er også helt dårlig. Så skal du se med den der Elias 2.0. Nu får vi den der i stedet for. Equip. Hvorfor vælter den? Du er helt vildt skrald. Den er helt vildt dårlig. Okay, lad mig nu kigge på jer. Lad mig nu, hallo. Hvad laver I? Hvorfor skal de være sådan?
Ved I ikke, jeg er jeres... Hallo? Ved I ikke dem? Hallo? Ved I ikke dem? Hallo? Det er mig, der bestemmer. Det er mig, der bestemmer, og I... Okay, jeg hader dem. Jeg kan ikke lide dem. Ingen kan lide dem. Men vi kan teleporte tilbage til Dallas. Dallas. Kansas City, Dallas. Der er vi så nu, ikke også? Ja. Så er der kister alt muligt. Der er kister alt muligt stof. Vi bliver ved til at få en rare. Jeg stopper ikke, før vi får en rare. Så er det så sagt. Vi skal have en rare. Nej, så vi ikke får nogen rare nu. Det er ikke, fordi jeg ikke har prøvet. Jeg har købt alt muligt til en million, så vi har brændt ret mange penge af på at få en rare. Det vi har er de her tre gutter, som lige nu står inde i kisten. Men vi har næsten 7,5 million til næste område. London, UK. Glæder. Så skal vi bruge 22,5 million til næste år. Wow. Okay, men vi skal ind i næste område. Vi skal ind i næste område nu. Er I klar? Vi har gjort det. Vi har gjort det nu. Han har gjort det. Han har gjort det. Unlock. Vi har gjort det. Alle sammen. Alle sammen. Klap jer selv i skulderen. Vi har gjort det. Konfetti. Falder ned. Velkommen til London. Baby, vi kan se London Bridge is falling down. Alt muligt. Det bliver super. Kan vi tage sådan en der? Ved du hvad? Sådan en der først. Vi prøver lige at se, hvor lang tid vi har om at tage sådan en der. Oh my god. Et retreat tager helt vildt lang tid. Okay, det tager okay. Wow. Okay, fordi det jeg tænker, vi skal nu, er vi i stedet for at gå efter at få flere af dem til million, så går vi efter at få en til 10 millioner. Vi går efter at få en til 10 millioner penge. 10 millioner monetas. Jeg har lyst til at prøve at tage den der, men jeg ved bare, det kommer til at tage helt sygt lang tid, gør det ikke? Okay, så lang tid tager det alligevel heller ikke. Okay, så lang tid tager det alligevel. Det er okay. Vi prøver en small retweet chest. Vi har 7,8 millioner. Hvor mange penge får vi for den der? Er det nu? Er det nu? Kommer vi op på 10 millioner nu? Kommer vi op på 10 millioner nu? Nej, det gjorde vi ikke. Vi havde 7,8, nu har vi 8,6. Så det gjorde vi overhovedet ikke. Okay, så skal vi have vi tager den der. Vi tager den lille kiste derovre. Så vi skal have et par stykker med dem. Så kan vi få 10 millioner. Med 10 millioner, så skal vi købe det næste pet. Jeg har også det her skraldkamera, jeg bruger slet ikke mere. Vi tjener slet ikke nok penge på at tage billeder med det her skraldkamera. Lad os prøve at kigge på næste område. Næste område er Tokyo, Japan. Der har jeg aldrig været. Der kunne jeg godt tænke mig, er der nogen af jer, der har været i Tokyo, Japan? Jeg har aldrig været i Japan i det hele taget. Japan skulle være mega awesome. Jeg vil gerne til Japan. Kan jeg komme herind? Ja, det vil jeg gerne. Not enough, ved du, så man skal være mega kendt, før man kommer til Japan. Der er ingen derinde. Hallo? Kan du ikke lukke mig ind? Gå nu væk! Kan du ikke lukke mig ind? Ajax! Okay, nu går vi væk. Nu går vi væk. Vi skal have 10 millioner. Vi skal have 10 millioner. Når vi har 10 millioner lige om lidt, så ses vi, så får vi et rare. Jeg kan mærke det. Den her gang, der får vi et rare. Vi har fortjent et rare nu, vil jeg sige. Mega meget. Og vi er klar til at bruge 10 millioner bananer på Tire 6 Pet. Og nu får vi en rare. Nu får vi en rare. Er klar til at se den første rare, som vi får? Det bliver i dag, vi får den easy peasy. Pixelated candy. Det kunne være den dårligste af dem alle sammen. What? Hvor er det mega snyd. Den er ikke engang særlig meget bedre. Den koster 10 gange så meget. Og den er 20% bedre. Wow. Okay, så vi skal lade os af med den der. Unequip Henry Dev. Og så tager vi den her. Pixelated candy. Kom nu her. Det er. Oh my god. Oh my, jeg vil, hallo, må jeg se på dig? Det må vi ikke, vi må ikke kigge på den. Vi må ikke kigge på den, okay, men det der kommer til at ske nu er at Pixelated Candy, hun er mega sindssyg. Så nu kommer det til at gå helt åndssvagt stærkt med at tage til. Ved du, vi tager den her lille bitte kiste over først. Fordi det kommer til at gå sådan her. Pixelated Candy, hun kommer bare til at æde den her kiste. Easy retweet kiste, er I klar? Det gjorde hun ikke. Pixelated Candy, hvad sker der? Kom nu, vis du boss. Vis du, det kan være hun er gået i stykker. Det kan være, hun bare ikke kan starte nu. Ah! Okay, hvad er det? Aften? Hvad? Kom nu! Og dag? Jeg mener dag, vi har gjort det. Vi har ødelagt spillet. Vi har ødelagt spillet! Alright. Vi har tjekket Fame Simulator ud. Hvis du godt kunne lide, så kan du gerne se mere. Så kan du vise det ved at trykke likes. Men inden vi går videre, inden vi slutter videoen, så bliv lige hængende, for jeg har noget, jeg skal vise jer. Jeg har noget, jeg skal vise jer. Prøv at se her. Wow! Er det ikke verdens fedeste t-shirt? Er det ikke verdens fedeste t-shirt? Og ved du hvad? Den kan blive din! Det kan blive din! Der er et link til den nede i beskrivelsen, hvis du godt kunne tænke dig at købe den. Det er Kompkins u... Hvad skulle jeg sige? Et eller andet med u. Jeg kan ikke vide. Et eller andet awesome. Awesomeste fan t-shirt nogensinde. Kompkins merch. Link i beskrivelsen. Tak for det, du så med. Jeg håber, I meget vil ses i næste video. Tjek det helt nye Altella merch ud og få din helt egen Altella hoodie, kasket eller t-shirt. Følg linket til shoppen i beskrivelsen og bestil allerede i dag.